Alle firmaer ønsker at skabe de bedste resultater. Derfor gøres der meget for at fastholde dygtige medarbejdere. I den forbindelse har mange gjort brug af forskellige former for frynsegoder. Men vigtigst er ordnede arbejdsforhold. Herunder også et godt indeklima. Se videre, hvordan blandt andet internationalt orienterede firmaer har løst denne opgave. Samsung is an international company in electronics in the world. We have a lot of local and foreign visitors every day in our Danish office. It is therefore very important for us to have a clean and neat office. We also have a lot of employees who we care about. We try to create as good working place environment as possible for them. We're taking very seriously our employee health into consideration. One of the points here, they need to have clean and tidy workplace. Keep our premises very clean. In case of the big conference or meetings, we are glad to know that NA Service is ready to help us with a short notice by delivering high quality service and positive-minded staff. Also, our carpets are being cleaned regularly. NA Service is a great partner, which never disappoint us. Ja, jeg vil gerne byde velkommen til PSO Engineering. Det er et firma, der laver vibrationsovervågning til maskiner og vindmøller. Og det måleudstyr, som vi laver der, det er meget høj kvalitet og har noget betydning, at alt er rent her i firmaet. Plus at det er meget vigtigt, at vi skal fungere i dagligdagen i et rent miljø. Og der har vi brugt mange kræfter på at finde et godt rengøringsfirma, og i den forbindelse fandt vi frem til NA Rengøringsservice, som har vist sig at være et fantastisk, grundigt og meget præcist firma. De har en høj kvalitet, og vi kan kun sige til dem, der vil skulle have sådan en høj kvalitet, at NA's Rengøringsservice er et firma, vi i hvert fald meget varmt kan anbefale. Søborg Torvekonditori. Søborg Torvekonditori er et bageri, der lever af at bage godt brød til vores kunder. Man kan ikke levere topkvalitet, hvis ikke det kvalitetsmæssigt også er i orden kunder. At bage brød til vores kunder. Man kan ikke levere topkvalitet, hvis ikke det miljømæssigt også er i orden. Vi har valgt ikke selv at stå for rengøringen, men har valgt et rengøringsfirma, som er NA Rengøringsservice. Vi er et mindre rengøringsfirma med meget fokus på miljøet, også inden for vores eget firma. Vi kender personligt hver eneste af vores medarbejdere, og når vi skal ansætte nye, er vi meget omhyggelige med at træffe de rigtige valg. I vort firma er alle medarbejdere betroede medarbejdere, som vi kan stole 100% på. Vores medarbejdere bliver uddannet til de specifikke opgaver, de skal varetage i firmaet. Vi synes, det er nødvendigt, da vores firma løser mange forskellige arbejdsopgaver. Alle opgaverne er ikke lige lette, men vores medarbejdere udfører opgaverne samvittighedsfuldt. Når vi støvsuger, kommer vi helt ud til kanterne og ind i alle kroge for at sikre kunderne et helt rent miljø. Det samme gælder ved vask af gulve i alle miljøer. Kunderne bestemmer selv omfanget af den rengøring og service, vi udfører. Opgaverne kan være mangeartede. Oprydning i kantiner, håndklædeservice, rengøring i toiletter, udskiftning af pærer, vinduespolering, behandling af alle slags gulve, inklusiv tæpperens, møbelrens osv. Så det er klart, at vores medarbejdere må være uddannet til de specifikke opgaver, vi kører for vores kunder.